jeg synes, det ser umuligt ud at få 2 point med over. Så vi går efter at få en 4. plads, som det ser ud lige nu. Og der skal vi stadigvæk vinde resten af kampene. Hvad ser du? Humpy Dumpy? Maybe? Kulot? Maybe? Også i Holstebro stod der vigtige point på spil, da Team Tvis Holstebro tog imod Bjerringbro Silkeborg i aftes. Baby syg. I første halvleg fulgtes de to hold ad inden en Orange not a big. Silkeborg under pres. Skal vi oplade Mo? Skal vi oplade Mo nu? De Humpy Dumpy. Hjemmeholdet Tvis Holstebro var især Michael Damgaard velspillende, men satte punktum på kampen ved at score sit 10. mål i sidste sekunder, og Tvis vandt med 37-31. Skal vi oplade Mo nu? Nej. Jo, vi gør. Ikke mere Mo. Du skal sove nu. Skal du ikke sove? Nej. Den svenske KIF Kolding København-stjerne Kim Andersson afviser nu, at han skulle have skrevet under på en kontrakt med Paris Saint-Germain.